Hej og velkommen til den her video. I den her video, der vil Oscar og jeg altså forklare lidt om, hvordan det er at køre motorcykel og hvordan det er til kørekortet. Lige præcis. Vi har nemlig taget motorcykelkørekort her hos Tip Top Trafik, og vi vil altså fortælle lidt om vores oplevelser og vores forløb her, fordi at vi er nemlig blevet færdige i første hug, så lad os lige få en hånd på det. Sådan der. Sådan. Vi har altså motorcykelkørekort her sommeren 2023. Det er fuldstændig fantastisk. Vi gjorde det, mand. Og nu står vi her. Og det er det fedeste at stå med de her dragter på, sætte sig op på motorcyklen og give den gas ned ad landevejene. Ja, lige få øjenkontakt med damerne ved busstoppestedet, lige sige, hvad så, skal du om bagpå? Det kan de så ikke, du har ikke nogen ekstra hjælp med. Nej. Men så gør du det en anden gang. Man føler sig mere frislået på den her måde, når du kan mærke vinden river i tøjet, når du kører på motorvejen. Det er den fedeste følelse overhovedet. Ja. Og altså, jeg synes bare, det er badass af helvede til. Det er sejt. At køre motorcykel, altså. Det er det fedeste, jeg har prøvet. Mine forventninger, de var tårnhøje til at tage motorcykelkørekort. Vores forældre har faktisk motorcykelkørekort, så vi er altid videre, det er skide farligt og bla bla bla, men altså, sikkerheden er altså i topform hos Tip Top Trafik. Vi får de her lækre dragter på, motorcyklerne, de står bare skide skarpt. Hjelmene, de klæder enhver person. De gør det jo, Person. Altså, det er selvfølgelig en lille smule varmt, der er på alt det her tøj her, men man kan altså ikke være for sikker med hensyn til sikkerheden. Uden tvivl noget af det fedeste udstyr, jeg har haft på nogensinde. Ja. Det får en til at se fed, altså sådan. Man ser sådan lidt hård ud. Du ser fed ud, ikke? Nej, man ser ikke fed ud, men man ser sådan lidt fed ud på en fed måde. Ja, lige præcis. Vi har i hvert fald haft et super skønt forløb her hos Tip Top Trafik, og vil jeg bare sige, kørelærerne, de tager rigtig godt hånd om en. Vi har oplevet en helt exceptionel professionalitet her på holdet, og vi er altså blevet introduceret fra start til slut. Fra top til tå, hvad kan man sige? Tand for tand, hvad skal du gøre, når du sætter dig op, starter, kører på vejene. Og så har vi altså de her små radioer i lommerne, som vi har inde under hjelmene, så man sætter den op på den måde her. Og så har du altså... så har du simpelthen din kørelærer lige i øret hver eneste gang du kører. Så der er altså ikke noget at være i tvivl om. Og der er heller ikke noget at være usikker om. Du har altså din kørelærer lige ved øret hele tiden, også på vejene. Ja. Eller ja, det er jo så på vejene, du har dem. Og det siger jo også noget om, at det er nogle gode lærere. Når mig og Oscar, vi bestod i første hug. Begge to på teoriprøve og begge to på køreprøve. Så det er altså i tip-top form. Godt, så lad os komme ud og køre en tur, og så kan jeg altså få lov til at se, hvad Tip Top Trafik har gjort ved os. Let's go. Bam! Let's go, bro! Sådan der. Så er der lyd på drengen. Så han lyder allerede. Fantastisk jo. Skal vi lige prøve? Ja. Solgeviret ned her. Sådan. Det bliver heller ikke blændet af solen. Er du klar? Det var sgu da godt nok en dejlig tur, bro. Ja, det var en dejlig tur. Du kører sindssygt. Du kører sindssygt, bro. Du kører sindssygt sikkert. Ja. Og det ved jeg godt. Hvis du ikke har haft undervisning her, så er det gået fuldstændig galt med dig. Fuldstændig. Ja, det havde det. Men så er det godt, jeg har haft en god kørelærer, der har lært mig det hele. Jeg er godt, mand. Han varmeste. Han varmeste. Got my heart no break you in then